Hvorfor er du bange for et kosteskaft, Gandhi? Er det min skyld, du skal bange for et kosteskaft? Hej, smukke. Der er så mange andre ting, du ikke er bange for. Et kosteskaft. Det er farligt. Der ligger det. Han har været nysgerrig, hvad det er for noget. Ja, det er farligt, det er farligt, det er farligt. Hej smukke. Hej Gandhi. Hvad var det?